Jeg forventer, at det skal blive en sjov og hyggelig dag, hvor mænd kommer og snuser til, hvad det vil sige at lave naturtræning og have det sjovt med hinanden og måske få lyst til at fortsætte med at lave naturtræning. Det jeg tænker over, der skal ske, når vi går ud i skoven, det er, at vi skal have udfordret den her flok mænd på deres balance. Vi skal sørge for, at de får lidt puls. Når man står ved træet, har man helle. Og så skal vi frem for alt sørge for, at de har det sjovt i fællesskabet. Fordi hvis de har det sjovt i fællesskabet, Go, go, go! så kommer de også til næste træning. Vores erfaring med de sidste 3 års naturtræning, vi har haft, det er jo, at der er kun 1 ud af 12, der er en mand. Så det er derfor, vi satser på, nu vil vi lave nogle særlige tilbud for mænd. Der røg min egen. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at patientforeninger som Gigtforeningen og en idrætsorganisation som DGI går sammen, tager deres bedste kompetencer og gør noget for at få løst nogle af de udfordringer, der kan være ved at have for eksempel gigt. Jo mere samarbejde vi kan lave på tværs, jo bedre mulighed har vi jo alle sammen for at dels komme ud i naturen og dels være sammen med hele taget. Men ved at vi lige kombinerer de her ting, så bliver det en bedre løsning. For Gigtforeningen er det jo helt afgørende, at vi har et godt samarbejde med DGI og Mænds Mødesteder for overhovedet at få de her initiativer i gang. Det kan vi ikke gøre alene. Vi ved selvfølgelig en masse om gigtsygdomme og træning, men det med at skabe sociale fællesskaber og det med også at rekruttere mænd og få holdene op at stå og gøre det rigtig hyggeligt og sjovt at mødes, det er jo noget af det, som vores partnere hjælper med.